Hej, og velkommen til Toppyscraft. Det her det er en kanal, hvor jeg vil game en hel del. Og jeg gamer ikke normalt Minecraft, og jeg har faktisk ikke spillet det særlig meget. Jeg har spillet det eller med 10 gange, og det er ikke særlig meget i forhold til de rigtige gamer. Jeg ved ikke rigtig, om jeg har lyst til at blive en rigtig gamer, men jeg synes faktisk, at spillet det er ski af sjov. Så min første video, den kunne jeg godt tænke mig altså den skal blive lidt spændende, sådan bare lige for at sætte gang i det hele. Så derfor har jeg tænkt mig at lave diamantjagten. Det her det er den gamle diamantjagt, jeg prøvede at lave før. Eller ikke før, for et helt år siden. Og den har bare ligget der. Så lad os lave en ny. Kalder den diamantjagten. Og det skal være på survival. Og der skal ikke være noget cheats på. Og det er lige meget. Done. Og så creater vi new world. Og så vil jeg starte tiden her lige om lidt. Og hvis jeg ikke gør det særlig hurtigt, så vil det altid blive et tutorial, hvordan man finder diamanter. Og så starter jeg nede i vandet. What the fuck? Sig der er en mine. Yes! Fuck, det er heldigt der. Okay, så er det vist bare om at fange. Hugtræ. Altså. Så håber jeg bare, det er en ordentlig mine, hvor man kan finde diamanter. Men ja, det er vildt, at Minecraft er så sjovt, fordi jeg altid betragter det som sådan noget, som sådan noget lidt kedeligt noget. Og nu skal jeg også skynde mig lige. Så begynder jeg bare at snakke og stoppe, altså, så hvad fanden? Det skal jeg ikke, men jeg har ikke travlt, altså det er jo bare for sjovt, jeg laver den her video, så jeg tænker, det er egentlig bare for, at I kan hygge jer med min kanal, altså hygge jer med det, jeg laver. For jeg laver det sådan set egentlig bare for at vise jer noget, hvis I nu keder jer. Altså jeg ser jo YouTube-films, når jeg keder mig. Så det vil jeg ved med, det er der rigtig mange, der gør. Nu laver jeg lige 8 sticks her. Sætter det lige, og så laver jeg mig lige en hakker. Og det skal være en træhakke indtil videre. Shit. Og det skal det jo, fordi at vi skal. Jeg kan ikke få en stenhakke uden at hakke sten, og sten det skal jeg jo hakke med en hakker. What the fuck? Hold det. Den er godt nok dyb, den her. Den er god. Yes, det er altid godt med noget lava. Det er ikke godt med noget lava, men altså, du ved, det er et godt tegn. Det var så ikke lige hernede, jeg skulle. Så finder man allerede noget iron. Selvom det har været der et par gange. Så kører det bare for os de Yeti. Men ja, jeg håber virkelig synes om den her kanal. Som jeg snakkede om før. Og ja, der er nogen, der har snakket om at give mig et shoutout. Ja, der er en masse, en YouTuber, jeg kender, som tilfældigvis lige svarede tilbage. Jeg nævner ikke lige hans navn. Jeg ved ikke rigtig, om han har lyst til, at jeg siger hans navn. Men han spurgte mig, om jeg vil have et shoutout. Og selvfølgelig vil jeg have det. Så jeg regner da med at få et shoutout her. Det er jo dejligt. Det er jo starten på en YouTube-kanal. Shoutout. Ja, nu skal jeg så også lige. Og hvis min mor eller min lille søster kommer ind og siger, Michael, vi skal afsted nu, så bare ignorer det, fordi det vil de komme til. Iron. Fordi at vi skal, eller jeg skal ikke, men jeg skal afsted her. Faktisk her nu, så ja, det er derfor jeg tænker, at jeg skal lave diamantjagten, for jeg skal lave et eller andet hurtigt. Nu lyder jeg som en eller anden pro, der bare kan finde diamanter mega hurtigt, men det tror jeg faktisk også godt, jeg kan. Selvfølgelig, så mangler man noget kul, hvilket man altid kan finde heroppe af. Godt så. Ja. Og det var også lige her, jeg mente. Owned by Michael. Jeg hedder ikke Michael. Jo, det gør jeg, og det ved I nu. Så, mand. Det er da helt utroligt, så godt det går. Det er da en start, der vinder det her.
Man, så skal jeg lige spille tid med det. Kom så, op med det. Sådan der, og så skal den bare lige koge 3. Koge 3. Men så kan jeg lige udforske lidt her. Der er noget. Jeg synes, der er noget nedad her også. Ja, det går langt ned, så det tager jeg. Og så skulle den gerne være færdig nu. Yeah, buddy. Yes, nej. Kom så, kom så. Ja, yeah, sådan. Øj, jeg stresser nu. Huha. Nej, og når jeg er stresset, så fejler jeg. Ro på, Michael, ro på. Ej, jeg skal jo ikke sove. Sådan, så kører det for os. Nej, ikke dernede. Hvor var det egentlig, jeg var før? Nå, det var vist den her vej. Det var det. Yeah. Var det. Shit. Jeg gør det. Ah! Godt. Fuck, men jeg er langt nede nu. Jeg skal lige se, hvilket lager jeg er på. Lag. Ja, jeg græder sgu bare ned nu. Eller også så er der diamant her. Det kan faktisk godt være. Så er jeg altså syg. Så er jeg sej. For guld. Ja, det er jo desværre ikke lige det, jeg leder efter. Guld. Ja, det er da dejligt at få. Nej, det var diamanter. Sådan nogle blå ting. Ej, hvor er jeg dum. Jeg kalder dem bare blå ting-noter. Kom så. Men som I kan se, hernede, der finder man faktisk utrolig gode ting. Husk det. Prøv lige at se. Det kunne faktisk godt være, at der bare sådan dukkede en diamant op, i stedet for at jeg skal til at grave. Men det gør det sandsynligvis ikke. Det kan jeg i hvert fald se, det gør det ikke indtil videre. Så derfor har jeg tænkt mig bare at grave ned. På lag 12. Det er langt ned. F3. Okay. 13, 12. Der har vi. Hvis det der er det lige over diamant. Hold da kæve de. Hvis jeg kan bare høre min mor, hun kommer ind lige om lidt. Og hvis hun gør det, så stopper jeg lige tiden, for det vil være lidt nederen. Eller hvis min mor hun kommer. Ja, og det er rigtigt. What the jeg troede lige det var diamant. Eller også så var der det. Jeg havde det her. Det var ikke diamant. Stop det. Sådan der. Kom så. Giv mig den diamant. Det er i hvert fald mit bud på, hvordan man finder diamant. Du skal bare ned på lag 12. Og så skal man bare lede. Men altså, jeg har allerede fundet guld, så det er jo ikke helt dårligt i. Mor, jeg filmer lige. Ja, så kom min mor lige ind. Så ja. Ja, sådan. Det sagde jeg jo vil ske, og det vidste jeg godt. Det vil jo ske. Bare ignorere hende. Hun er where motherfucker. Nej, det er bare løgn. Det er bare løgn. Det siger jeg det de. Jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg ikke lige finder diamanter hernede. Det er noget andet. Kom så. Jeg troede sgu da lige, der var diamanter. Der var ikke engang gevinst. Det var bare sådan noget irriterende iron. Jeg tager lige den her. Shit, mand. Lad være med det der iron. Eller jern, eller hvad man kalder det på dansk. Jeg synes bare, det lyder fedt, iron. Og nogen synes, det ikke lyder fedt. Ja, så lad der være de. Ja, det har faktisk taget utrolig lang tid for mig at gøre det her. Det er utroligt. Jeg husker tydeligt sidst jeg gjorde det, det var det meget bedre. Det var bare at falde ned og så lige en diamant. Det var det overhovedet ikke. Nu overdriver jeg. Men det gik rimelig hurtigt. Det
Det vil jeg sige. Det gjorde det. Nå ja, men jeg er jo ikke stresset nu, fordi nu kan jeg jo bare, nu snakker jeg bare til en... Yeah! Oh yeah, buddy! Oh yes! Så stopper vi tiden. Diamant, det var det jeg sagde. Jeg vil finde det. 1000 tak fordi I så med. Og så må I bare have en rigtig, rigtig god dag. Og prøv at udnytte det her med, at I kan finde diamanter, for det er så sindssygt fedt. Det kan jo bruge i jeres... der er lidt lag nu. Det kan jo bruge i jeres... ja, hvad hedder det? Ja, survival game mode, det ved jeg ikke. Eller jeres film. Se mig, jeg har fået en diamant. Det ved jeg ikke, ellers så kan I bare snyde og så sige, at I har fået diamant. What the fuck. Altså, hvis I har lyst til det. 1000 tak fordi I så med, og jeg håber virkelig, I giver den her like, den her video. Ja, tak fordi I så med. Hej.